Den vindkast illustrerer galejdivision, og den giver et tankevækkende billede af, hvor svært det er at forstå en metode, når man bliver præsenteret for den i færdig form og ikke har været med til at bygge den op. Vi skal beregne 84.980 divideret med 268. Og vi skal starte med at finde ud af, hvor mange gange 268 går op i 849. Og må det ikke en 3 gange er et meget godt bud? 3 gange 250, det er jo 750. Vi har godt nok lidt mere end 250, men vi har også noget mere end 750. Så 3 gange 2, det er 6, og 8 minus 6, det er 2. Det var totallet. Så har vi 3 gange 6, det er 18, og 24 minus 18, det er 6. Færdig med 6-tallet. Og så har vi 69 minus 3 gange 8. 3 gange 8, det er 24. 69 minus 24, det er 45. Så er vi også færdig med 8-tallet. Og når vi er færdige med hele divisor, skriver vi den så i en position lavere. Og vi skal nu finde ud af, hvor mange gange 268 kan gå op i 458. Og vi kan meget hurtigt indse, at det kan det kun gøre én gang. Fordi allerede 2 gange 250, det er mere end 500. Og vi har endda mere end 250, men vi har mindre end 500. Så 4 minus 1 gange 2, det er 2. Færdig med 2-tallet. 25 minus 1 gange 6, det er 19. Færdig med 6-tallet. Og så har vi 198 minus 1 gange 8. Det er 190. Vi stryger 8-tallet og skriver 0. Færdig med 8-tallet. Og så skriver vi igen divisor i en position lavere, og det er jo den sidste position, vi rykker ned i, fordi nu er etterciffret 8 placeret under etterciffret 0. Så det, vi nu skal finde ud af, det er, hvor mange gange går 268 op i 1900. Og efter lidt overvejelse kan vi beslutte os for, at det gør det nok 7 gange. Så vi har så 19 minus 7 gange 2, det er 19 minus 14. Det er 5. Så har vi så 50 minus 7 gange 6. 7 gange 6, det er 42. 50 minus 42, det er 8. Og vi er færdige med både 2-tallet og 6-tallet. De skal streges ud. Og tilbage har vi nu kun 8-tallet. Og det er så 80 minus 7 gange 8. Det er 80 minus 56. Det er 24. Færdig med 8-tallet, og vi er helt færdige med divisionen, og de 24, som vi nu har stående, det er vores rest. Så resultatet af divisionen er altså, at det er 317 med en rest på 24.